Hvad sker der derude? Pami her. Vi er tilbage med multitalentet. Han er, hedder det, videograf. Han er instruktør. Han producerer sikkert også nogle ting, vi ikke har hørt endnu. Han laver YouTube. Han rapper. Han gør det hele. Hej Thijs Holm. Han har lavet en single, der hedder Gør det igen. Jeg har lyst til at sige, den hedder. Håber jeg fandme husker rigtigt. Yes. Den hedder Gør det igen. Featuring Lil Fisk. Af alle navne. En dude, der hedder Lil Fisk. Hvis du også har sådan en undergrunds reaktionsvideo, så skriv en DM lige her, og så finder vi en aftale, du og jeg. Husk, at du skal forvente, at jeg er ærlig, uanset hvad vi to vi aftaler. Super vigtigt at få sagt. En ekstra gode, der er ved det her lige nu, det er, at hvis det så er min nye favorit undergrundsting, så kommer man til at stå derop i en hel måned, som månedens muldvarp. Lige nu er det en, der hedder Jogo, med den sang, der hedder Fejl. Du kan finde hans navn og titlen på sangen inde i alle de her mainstream videoer. Men ja, vi skal til den her nu. Den er produceret af Skuma, indspillet af Mathias Lund, mix af Jonathan Ask, og den er skrevet Hej Thijs Holm og Lil Fisk. Videoen er skudt af Jakob Fobian, som også skød videoen til Godt Værs Venner. Jeg er nysgerrig på, hvad det her er. Jeg kan huske fra den anden Hej Thijs Holm ting, at der var nogle gode elementer, og så var der nogle ting, jeg synes, der skulle finpudses. Så nu er jeg spændt på at se, hvad det her det er. Hvor højt op i kvalitet er vi? Jeg er meget nysgerrig. Let's fucking go. Hvis man lytter til Mowgli lige så meget som jeg gør, så vil man genkende det der sample der. Hvis der nu er nogen af jer nørder, der ser med på den her video her, så skriv lige, hvad det er for en sang. Jeg ved godt, hvad det er, men jeg vil egentlig udfordre jer at se, om I kan fange, hvor den sample er blevet brugt hen. Interessant. Lad os høre den her. Hun vil have mig lige nu. Hop ind i bilen, det film nu. Liv en movie, det kino. Har kun af mine tanker på mig. Jeg har det så fedt med dem. Jeg er træt af at leve af krummer. Nu vil jeg have alt igen. Efterhånden tænker jeg, kom på bund og drømmer om en taske uden plads til dem. Troede jeg var fattig med at gøre det dummere, men gerne han gør det igen. Vi larmer om natten som gulvet, der knirker. Jeg vil have knast, jeg ved, hvad der virker. Vi andre på stoffer, der... Jeg sidder med den her fornemmelse lige nu af, at der er sådan en usynlig grænse imellem satiren og det dybt alvorlige, og jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det her, det er sådan noget, du ved, om det er sådan lidt lol-agtigt, også fordi man hedder Lil Fisk, og det er sådan, du ved, det virker seriøst, men det er ikke seriøst alligevel, altså jeg kan fandme ikke helt blive klog på det. Lad os høre videre. Alt hvad jeg gør, har der intet, der virker. Har kun af mine tanker på mig. Alt hvad jeg har holdt fast i det. Troede jeg var fattig med at gøre det dummere, men gerne han gør det igen. Jeg ringer til fisken og ligger en feature. Tejse på toppen kan mærke de skifter. To kander øl og det er bare et par timer. Siger afghaner de ikke kan lide mig. Mit liv er med ægte overbud. Jeg ved jeg har sagt det før. Jeg stresser altid på overtid. I kan ikke gøre hvad jeg gør. Det føles som om at jo længere jeg kommer, nu længere prøver de bare at skubbe mig ned. Jeg vil bare flyve langt herfra. Og jeg vil bare have mine venner med. Og jeg vil bare gerne fylde lommer. Hvis I kigger på mig, kan de se det kommer. Jeg har to foner, og de er altid på mig. Men jeg tager dem aldrig, hvis de kalder på mig. Hvis de kalder på mig, så er det sådan der. Jeg vil ikke snakke, for det er sådan jeg er. Hvis jeg har taget det hele, jeg skal komme mere. For jeg har brug for alt, hvad I kan servere. Jeg kan se det for mig. I spiller så meget, det er så pinligt for jer. Jeg gør mine egne ting, og det er easy for mig. Men tag på at lave chili nummer, det er så pinligt for jer. Jeg har lidt fisk, det vil altid være. To hænder med en kugle pind i vejr. Og jeg giver dem alt, hvad de kunne begære. Men der er stadig plads til at give dem mere. For jeg er lille fisk. Ja, det er også bare det der med at råbe højt, for jeg er en lille fisk, du ved. Jeg kan ikke finde ud af, er det her seriøst, eller er det sådan noget lol noget. Jeg kan ikke blive klog på det. Jeg vil skille høre den færdig, og så giver jeg final thoughts til sidst her, i stedet for at gøre det undervejs. Lad os høre og se den færdig her. Har kun af mine tanker på mig. Jeg har det så fedt med dem. Jeg er træt af at leve af krummer. Nu vil jeg have alt igen. Efterhånden tænker jeg kom på bund. Og drømmer om en taske uden plads til dem. Troede jeg var fattig med at gøre det dummere, men gerne han gør det igen. Vi larmer om natten som gulvet der knirker. Jeg vil have knast, jeg ved hvad der virker. De andre på stoffer, der er intet det siger mig. Alt hvad jeg gør, har der intet der virker. Har kun af mine tanker på mig. Alt hvad jeg har holdt fast i det. Troede jeg var fattig med at gøre det dummere, men gerne han gør det igen.
Jeg synes, at omkvædet bliver leveret sådan på en måde, som ikke er overbevisende. Det er sådan, det er lidt ligesom, når man er i studiet med nogle nye, som ikke har rappet så meget endnu, så leverer de det ikke fuldt ud, og de leverer det helt sikkert ikke, som de har hørt ind i deres eget hoved, inden de lagde det ned. Ja, hvad fanden er der at sige om det her? Fordi jeg kan jo sagtens se, at Hej Theis Holm, han har noget. Det har jeg nævnt jo også i den anden video. Jeg tror bare, at der er brug for, at den her altså ting bliver finpudset og gennemtrænet. Og så skal der nok være noget. Og så samtidig med det visuelle her, som jeg ikke rigtig kunne placere sådan, du ved, sangen og det visuelle. Og jeg sidder egentlig bare sådan lidt halvforvirret. Jeg vil ønske, at jeg havde et eller andet mega skarpt, jeg lige kunne sige til det, men det er fordi, de ting, der går igennem mit hoved, det er sådan, det er mere træning, mere justering, mere finpudsning. I må meget gerne skrive, hvad I synes derude i kommentarfeltet, fordi at I ved jo selv, at I er Danmarks bedste kommentarfelt, og om det så er en Branko-video, eller om det er en undergrundsvideo, så ved jeg, der er kommentarer. Og det er seriøst bare en fornøjelse, og jeg føler mig sådan helt forkælet, fordi det er tilfældet under mine videoer. Skriv endelig, hvad I synes. Jeg ser videoen igen nu, uden at sådan pause den. Og hvis jeg så har tilføjet noget nyt, nogle nye takes, noget nyt spændende, så kommer det ind her. Og ellers, så slutter videoen bare.